Hej, velkommen til Dataspillerne Minecraft episode 5, I guess. Ja, jeg er ikke sikker. Jeg ved faktisk ikke engang, om jeg har taget ikke webcam på. Men jeg mener, jeg ikke skulle have taget webcam på. Det er fordi, at jeg har bare ikke lige sådan, ja, lyst. Nogle gange, så har man ikke lige lyst til at have webcam på. Og nogle gange. Men lad os ikke tale om det. Nu skal vi tale om... Ja, det er selvfølgelig, vi spiller selvfølgelig survival games inde på Mineplex. Og det går af helvedes til. Jeg er allerede ved at dø, men selvfølgelig slipper vi væk. Okay. Puha. Lad os komme væk fra det her shit. Okay. Jeg har ikke fundet nogen chests. Det tror jeg ikke godt det her. Men det bliver ikke en så lang episode, fordi at sidste gang jeg optagede en episode, der mit optagelsesprogram, det er bare de har bare crashet. Jeg har prøvet. Det har ikke virket, og jeg har prøvet rigtig mange gange indstillet og sådan noget, og det hakker også vildt meget. Det gør jeg skulle finde mig et nyt fundet mig et nyt, hvis jeg taler godt, var fundet mig et nyt program. Men ellers så vil jeg selvfølgelig bare lige teste ud og prøve nogle andre ting. Men ellers så er det dejligt at være tilbage igen. Jeg har ikke uploadet det et stykke tid. Jeg har uploadet sådan små videoer, som ikke er noget sådan, der er bare lidt info og sådan noget, you know. Ikke noget stort, bare sådan noget, ja, I ved. Og på et tidspunkt, ja, okay, måske skal I lige sige det her. Nej, okay, jeg lader være med at sige det her. Det er nok nogen, der vil finde det lidt frastødende måske. Ikke fordi fordi det er noget klamt eller noget som helst. Bare nej, altså. Hvorfor gør det? Okay, har vi mere her? Nej, har vi ikke. Give me some things. Just den kan vi godt bruge. Hvad har det? Der rimer næsten. Ja, og jeg kan sige så meget på grunden til, at jeg ikke har sådan, grunden til, at jeg ikke sådan klipper i videoerne. Det er for det første, jeg har fået Windows 10, og jeg har simpelthen bare, jeg kan ikke finde noget program til at, noget sådan Movie Maker eller sådan noget. Til jer, der kender Movie Maker, så vil jeg gerne anbefale det. Det er et rigtig godt program. Men ikke anbefaling eller noget som helst. Ja, lad os bare prøve at komme lidt videre. For lige nu, jeg er okay. Jeg vil ikke sige, jeg er okay. Hvad skal der for munden? Væk herfra. Ja, nu lægger jeg helt vildt. Jeg hader, når jeg lægger. Jeg har lavet FPS. Okay. Giv mig det der æble. Den her. Okay, jeg er fint gearet. Fint nok. Det er okay. Det er okay, Emil. Det er fint nok. Stille og roligt. Ja. Lige nu er vi lidt trængt op. Vi skal... Ja, nej, I guess. Måske. Think. Det er lidt ærgerligt. Lige nu havde jeg rigtig trængt til et prayer kompas, som gør, at du har brugt 5 gange. Og se om der er nogle, hvor mange blocks, undskyld. At de er væk fra hinanden, fra dig. Og nu lægger jeg igen. Jeg hader læg. Især når man laver video. Eller bare spiller. Det forstyrrer en rigtig meget. Se, nu lægger jeg helt vildt. FPS på 8. Nej. Hvor er det
dårligt. Jeg ved ikke, hvad der er galt med min computer. Okay, nu lægger jeg alt for meget. Oh my god, det er helt vildt. Det er helt vildt. Det er helt vildt. Oh my god. Ja, jeg kan ikke klare det. Ja, jeg hakker. Det her. Sådan. Haha. Nu stopper det. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Jeg har bare sikkert bare en dårlig dag. Eller sådan noget. Jeg lægger helt vildt. Men jeg ved ikke, hvor vi skal sådan trænge os hen af. Se. Nu kører det lidt bedre. Lidt bedre. Men jeg ved ikke lige. Jeg ved ikke, om jeg følger godt med eller noget. Det er sikkert til, der er nu herinde. Jeps. Okay, vi kan godt bruge den her. Og de her. Nej, okay, dem kan vi faktisk ikke bruge. Lad os se, om der er noget heroppe. Intet. Er der en chest her? Nej. Okay, nu lægger jeg igen. Lidt. Okay, jeg kan se en player. Jeg ved ikke, om han er god. Lad os kigge. Okay, fight. Løb. Ikke for her. Okay, lad os lige. DM. Nå, okay, det kan vi ikke gøre nu. Okay, jeg går lige ned i hook. For jeg vil helst ikke dø. Jeg ved ikke, hvor han er. Shit. Jeg er bange. Jeg er virkelig bange. Jeg vender bare her til deathmatchen starter. Okay, jeg når det bare roligt. Wait. Kan jeg skrive skråstreg nu? Nej, okay, det kan jeg ikke. Okay, han er væk. Okay, det var godt, jeg ikke blev længere. Fuck, han var lige der. Han går den forkerte vej. Ja, okay, han er ikke efter mig. Det går nok lidt. Jeg bliver lidt. Måske gik han sgu den rigtige vej. Okay, jeg ved ikke, hvad der sker. Okay, han gik den rigtige vej. Okay, nu vil jeg ikke dø. Ikke dø. Please. Okay. Okay, det bare hold der 1 minut, Emil. Hold der. Jeg ved, jeg kan det her. Det heroppe af. Det heroppe, det sker. Det heroppe, det sker. Roligt, det heroppe, det sker. Oh my god. Så det drop. I think. Nej, okay. Jeg tror altid. Nej. Wow. Kom væk herfra. Et halvt minut. Der var super droppet. Oh my god, Jesus. Tag lortet. Væk. På med lortet. Væk. Oh my god. Hvor er de? Hvor er han? Hvor er han? Nå, han er der. Okay, han har bogpil. Ved du om mate? Det har jeg også. Det tror du kan noget. Mate, smut med dig. Mate. Nej, jeg lægger. Jeg lægger. Nej, jeg dør. Jeg fik ham.
Vandt jeg? Fuck. Nej. Nej. En anden plads. En anden plads. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Og farvel. Ses en anden gang.